Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Bisgård. Her er faldet en rigtig flot vinterstøvle, lavet til pigerne i lækker sort skin. Støvlen her er god lang og sidder flot til op ad benen, så den er altså lavet til et børneben. Der er gummisåler nedunder, som går op omkring snuden for lige at beskytte fødderne, men også for at beskytte støvlen. Sålerne er fleksible og bløde i det og giver efter, når man går. Så vi ser nedunder, kan vi se profilen i sålerne, så man står altså godt fast i den her støvle. Den er lige lidt lang i det, skal man lige være opmærksom på. Ser på indersiden, knapper du lige op for lynlåsen, lyner hele vejen ned, og så kan vi se indvendigt, at den simpelthen foret med rigtig uld i hele støvlen. Så den er altså dejlig varm og er god åndbar samtidig. Lynlåsen er lige lukket hernede, så der ikke kommer sne ind igennem lynlåsen. Inde bag ved skindet er der lavet en membran, som gør, at fødderne ikke bliver våde. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.